Goddag og velkommen til Godt Chat. I dag der har jeg i studiet med mig her Donna Muli. Donna, velkommen til Godt Chat. Tak. Glæder os til at høre din historie. Ja, tak fordi jeg måtte komme. Ja, og du kommer jo egentlig fra Albanien. Ja. Så det, hvis nogen undrer sig over, at du har en lille svag accent, så er det faktisk fordi, at du er født og opvokset i Albanien. Yes. Og fortæl lidt om, hvor længe har du egentlig boet i Danmark? Jamen, jeg kom den 25. maj 1997. Det kan du bare lige huske. Ja, det kunne jeg. Ja. Så har jeg boet i landet i 27 år. Wow. Og jeg var 24 år, da jeg kom, så kan I lave mellemregning. Ja. Og så du føler dig måske så mere eller mindre lidt sådan, som en dansker, eller er du stadigvæk albaner? Eller det gør jeg. Jeg føler lidt mere dansker nu, end jeg har gjort før. Okay. Altså, de der albanske, de forsvinder mere og mere. Altså efter 27 år, ikke? Ja. Og du har familie her. Det har jeg. Hvad har du af familie her nu? Altså, jeg er gift med Daniel, og jeg har 2 børn. Ja. David og Michaela. David bor på Sjælland, og Michaela, hun er ude at rejse lige pt. Og så arbejder jeg her i Horsens som socialpædagog i aktivitetstilbud for handicappede mennesker. Så mit liv er her. Ja, og du kender til det danske arbejdsmarked, og du har også, du fik din uddannelse her i Danmark også, ja, ikke? Jeg er uddannet pædagog fra Gadved Seminarium. Ja, okay. Ja. Ja, jamen, så bliver det næsten heller ikke mere dansk. Nej, meget lokalt. Donna, jeg kunne godt tænke mig at høre lidt omkring, hvordan det har været at vokse op i Albanien. Og jeg kan huske fra dengang, at jeg var barn, der vidste vi ikke ret meget om Albanien. Men jeg kan bare huske, at det jeg vidste om Albanien, det var, at det var et meget kommunistisk land, og det var et meget lukket land. Og det faktisk var, det hed så, det var det mest lukkede land i Europa i hvert fald. Ja. Og det var faktisk svært både at komme ind og ud af Albanien, og vi vidste egentlig ikke så meget om, hvad der foregik i Albanien. Og derfor er det jo var det jo lidt interessant at møde dig. Og det var så efter, at Albanien lukkede op. Hvornår lukkede de op? Jamen, det er sådan 92 og lukket. Ligesom Berlin, da Berlinmuren faldt, jamen så rullede det i hele Europa, eller Balkan i hvert fald. Så lukkede alle landene op. Ja, lige præcis. Og så blev det lidt en anden tilværelse for dig i Albanien. Ja, det gjorde det. Men hvordan var det at bo i et kommunistisk land, eller et lukket land? Prøv at fortælle lidt om det. Jamen, det er meget spændende. Jeg er født og opvokset i en kommunistisk land. Altså, jeg var 20 år, da kommunismen faldt i Albanien. Det kan jeg huske. Ja. Jamen, på en måde så livet var trygt og godt. Man havde familie, og så havde man venner og nabolag, og det var godt. Men det, der skilte fra andre, det var, at vi havde en diktator, der ligesom bestemt over landet. Og han var sat op i en piedestal i Albanien, og hans ord var lov, og man skulle gøre, hvad han sagde. Og der var ikke demokrati i Albanien, der var kun et parti, og det var et kommunistisk parti. Og så alle var medlemmer af den kommunistiske parti. Og hvis du var i opposition, og de vidste, at du talte dårligt om regimet, jamen så blev du sat i fængsel. Okay. Og det var sådan, at naboen angav naboen, og familien angav familiemedlem, fordi det var sådan, de kørte. Ellers, hvordan kunne de få at vide, at du var i opposition til regimet? Så lidt ligesom, hvis vi sammenligner med Stasi, Tyskland, DDR, at man faktisk blev spioneret. Man kunne risikere, at der var nogen, der spionerede på en, også ens tætte venner, eller måske endda familie, kunne finde på at angive en til regeringen. Var det så slemt, at man som familie kunne finde på at angive hinanden? Ja, det tror jeg. Så man skulle, hvis man havde en anden mening end en regering, så skulle man holde den for sig selv? Det skulle man. Ja. Man skulle ikke... det var utænkeligt at tale imod, fordi propagandaen var, at vi har det så godt. Vi er de bedste lande i Europa, og alle misunder os, fordi vi er bare så gode, og de kan komme an
de lande omkring os, hvis de angriber os, jamen så vinder vi helt. Altså propagandaen var bare så meget over the top, så det er sådan lidt, man kunne ikke forestille andet end bare, at vi var de bedste. I var simpelthen placeret i Slaraffenland. Ja. Og alle lande rundt om jer, de misundte jer. Og så, fordi jeg tænker også, det var et lukket land. I kunne ikke rejse ud af Albanien og se, hvad der egentlig foregik udenfor. Det kunne vi ikke. Men hvad var det så? Hvorfor var det, at hvad fik I at vide? Hvorfor kunne I ikke rejse ud og besøge de andre lande? Jamen, det var bare, det var ikke tilladt, og det skulle man ikke komme til de imperialistiske lande, fordi altså vores ideologier, det er ikke foreneligt med hinanden, og de er fjender, og de er ikke venner, så vi skal ikke besøge vores fjender-agtigt. Det er kapitalister. Ja, og kapitalisme er noget forfærdeligt. Ja, lige præcis. Ja. Okay. Men på den anden side, så livet var også okay. Altså, det var godt og trygt. Men havde alle det godt i Albanien? Eller var der nogen, der ikke havde det godt? Der var mange, der ikke havde det godt. De minoriteter, for eksempel, som vi kalder dem gypsy, eller romer kalder vi. De havde det, vi kalder for sigøjnere. For sigøjnere. Ja. De havde de virkelig skidt. Altså, de boede i slummen af byen, og virkelig, de var beskidt, og måske ingen job, og altså sådan lidt, eller så fik de lidt job, lidt penge til at overleve, men det havde de skidt. Ja. Men det var også ateistisk, ikke? Man havde jo ikke trosfrihed. Nej. Sådan som man har i de fleste demokratiske lande, hvor man faktisk har lov til at tro, hvad man vil, og dyrke den religion, man gerne vil, som man har i Danmark og resten af Europa. Det havde man ikke. Altså, der var ikke kirker i Albanien, og ordet Gud eksisterede heller ikke. Der var ikke nogen, der brugte som... Man fejrede ikke noget. Nej, ikke jul? I fejrede ikke jul, eller hvad? Nej, det gjorde vi ikke. Kun nytår. Okay. Og så påske fejrede man heller ikke, eller andre religiøse højtider. Det gjorde man ikke. Så det var meget strengt. Altså, der har været kirker i Albanien, og der har også været moskéer i Albanien. Okay. Men rundt omkring de kirker, der eksisterede, så blev der sat et væg op, eller en bygning rundt omkring dem. Og så på den måde, så kamuflerede man, der har været en kirke der, for eksempel. Ja, fordi det er jo så det næste, jeg vil spørge om, fordi Albanien har jo ikke altid været et ateistisk og et kommunistisk land. Der er jo en historie. Hvordan, altså, hvornår blev det et lukket land? Det var vel i forbindelse med efter 2. verdenskrig. 2. verdenskrig, ja. Men hvordan var det før 2. verdenskrig? Altså, Albanien, det er sådan en rigtig gammel land, og albanerne, de er virkelig nogle ældste borgere i Europa eller i området. Og vi har vores eget sprog, som ligner ikke andres, for eksempel. Og Albanien har været et kristenland. Og det er nævnt også i Bibelen, hvor Paulus, han ligesom sejlede forbi Illyria, og det er Albanien. Illyria kaldes det på albansk. Så han var på missionsrejse han var på til Albanien, ligesom han har været på missionsrejser i Grækenland, og han har været også i Makedonien, og det Makedonien, det er vores naboland. Så det har været kristenland. Ja. Og, men så kom den ottomanske imperie, og vi har været besat af dem i 500 år, og vi har kæmpet imod det. Men så hvornår blev det så besat af det ottomanske imperie? Så hvis du siger 500 år før 2. verdenskrig? Ja, det er det. Så fra 1500-tallet? Ja, så har vi været under tyrkerne. Og beretninger siger, at jamen, så, da de kom til Albanien, jamen, så slår de ihjel. Ellers fik man vælget, hvis du omvender dig til islam, jamen så lader vi dig liv. Så lige pludselig så blev Albanien overvejende muslimsk. Okay. Altså lige nu så er det 70-80% muslimsk land i Albanien. Ja. Så det er der, hvor vi får islam.
inde i Albanien. Okay. Men ellers så er det meget sådan inddelt sydpå, så er det ortodox kristne, græsk ortodox, og så nordpå Albanien, så er de katolsk, fordi så er de også tæt på Italien. Så det er sådan lidt, den har haft mange påvirkninger fra vores nabolande. Ja. Men så fra 2. verdenskrig sluttede, og så til i 92, hvor det åbnede op, der var det jo... Der var ateist. Ja, så det var jo der kunne man hverken være en kristen eller en muslim. Det kunne der man måtte ikke. man bare være ikke-troende, eller du ved, der var ikke noget. Det var bare... Så kunne man blive straffet, hvis man troede på Gud, eller hvordan var kunne man slet ikke dyrke sin tro, hvis man... Nej, det kunne man faktisk ikke. Hvis man gjorde, så gjorde man det i små i hvert fald. Det er tit omkring påske, så kunne man se lidt rød æggeskaller, fordi traditionen i Albanien er, at man farver æg, koger dem, og så bliver de røde, og så med motiver med kors eller blad eller forskellige ting, ligesom vi kender også lidt fra Danmark. Ja. Men hvis man så vidste man også, der er nogen, som har så ved, at det er påsk eller et eller andet sådan lidt omkring, og så fejrer man lidt i små, men snakker lidt sådan med hinanden, men ikke for højt. For det må man ikke. Vi tror ikke på Gud, vi er ateistland. Men kunne man komme i fængsel, hvis man bekendte sig? Ja, det kunne man. Det måtte du ikke. Og det er jo enormt svært for os at forholde sig til, fordi vi er jo vokset op i det her frie land, og vi har jo også en kristen kulturarv i Danmark, og alle er jo ligesom, fejrer jul. Alle børn ved, at vi fejrer Jesus fødselsdag, og så selvfølgelig også julemanden og alt muligt andet, som bliver blandet sammen med det. Men trods alt, så hører vi jo om Gud og Jesus og kristendommen i Danmark, helt fra vi små af. Ja. Så der var slet ikke noget at snakke om det. Nej. Så det var primært, hvad var det så, evolution, eller hvad? Ja, så i skolerne så lærer du om evolution, om Darwin, og så når du kommer op i universitetet, så er det obligatorisk, at du studerer Karl Marx' Kapital, og han forklarer, jamen, hvordan blev vi fra aber til mennesker, og hvordan kom man til at arbejde, og på grund af det, så blev man bevidst mennesker og oplyst og alt det der. Så det var bare ideologien. Så du studerede på universitetet i Albanien? Ja, det gjorde jeg. I en del år, eller hvad? Ja, det gjorde jeg i 5 år. I 5 år gik du på universitetet, hvor du studerede blandt andet Karl Marx og Darwins... det har vi gjort. Fordi jeg studerede som landsbruingeniør, og så det var sådan lidt forskelligt, så det lidt landbrug og lidt produktion af forskellige ting, pasta og brød, industrielt, cider, øl og sodavand, så det er sådan lidt blandet uddannelse. Ja. Men så i starten af 90'erne, så blev det åbnet op, og så kom der alle mulige missionærer til Albanien. Det gjorde det. Altså, alle kom. Nu skulle man missionere, og det var både muslimer og kristne, og måske endda nogle andre. Ja, Jehovas vidner, og mormonerne kom også. Altså, der var der ikke før. Men du rendte så ind i nogle kristne? Jamen, det gjorde jeg. Det er sådan lidt en sjov historie, hvor jeg var til tandlæge sammen med min mor. Min mor, hun kom altid, hun skulle holde mig i hånden, selvom jeg var voksen, men det gjorde hun. Det er også forfærdeligt at gå til tandlæge. Det tror jeg mange danskere, de også synes. Så det er sådan lidt... og så var der nogle amerikanere der, og det var meget søde egentlig. De skulle lige kigge, hvad der foregik ind i vores tandlæger. De er statslige ejet, de er ikke privat, ligesom i Danmark. Så de skulle lige se, hvordan og hvorledes det var, og snakket med tandlægerne, og så jeg kunne godt tale engelsk og forstå det, og så snakkede vi, og så sagde de, at hvis jeg havde brug for tandpasta og tandbørst, fordi efter kommunismens fald, så var det virkelig, vi var meget fattige, vi havde ikke mange ting, så du kunne ikke købe
tandpasta eller tandbørste, eller altså de mest nødvendige ting, det kunne man godt, men de var knap med ressourcer på det tidspunkt. Så de sagde, hvis du har lyst, du kan komme, og så gav de adressen, og så kan vi snakke, og så kan du få tandpasta og tandbørster. Vi har taget masser med fra USA, så du er velkommen. Og jeg sagde, det lyder fint, det vil jeg da gerne. Og så kom vi snakke, og så siger de troede på Gud, og de holdt et møde i byens bibliotek, om jeg havde lyst til at komme og høre, hvad de har at sige, og jeg sagde, det vil jeg da gerne. Og det er der, hvor jeg hører sådan første gang om Gud. Men det var vel også lidt spændende at møde nogle amerikanere. Ja. Fordi det var ikke sådan noget, I var vant til at møde op til det her tidspunkt. Nej, det var det ikke. Det var vel også lidt nysgerrighed omkring den kultur, og hvad ved amerikanerne, okay, det er sådan... Ja. Og det er også altid hyggeligt at snakke et andet sprog, også øveligt og lidt sjovt, ja. Så det er sådan lidt... Ja. Så... Okay, så der, det var ligesom der, du blev præsenteret for kristendommen. Men op indtil det her punkt, altså hvad havde du egentlig gjort der af tanker i forhold til, eller havde du gjort der nogle tanker omkring Gud, og findes der en Gud, eller er vi bare et produkt af et eller andet Big Bang? Eller, det havde jeg også, i og med at vi har haft evolution og studeret lidt dybere i det. Jeg havde lidt svært ved at sige, at vi var sådan et tilfældigt produkt af et eller andet. Så det tit, jeg tænkte, der må være noget andet mellem himmel og jord. Og uden at jeg kunne sætte sådan en finger på det, eller forklare det, hvad det var. Men da jeg hørte om Gud og skabelsens beretning, og jamen, hvordan var det? Så jeg tænkte, det er ligesom om, der faldt nogle brikker på plads for mig. Ja. Men også det, at da jeg hørte budskabet, jamen Gud elskede så meget verden, at han gav den eneste synd, han havde for os, så vi kunne få liv tilbage. Så tænkte jeg, det vidste jeg, fordi i Albanien, vi har mig sådan, jamen, den største offer, du kan, det er at ofre dig for fædrelandet under 2. verdenskrig, og vi synger sang om det, og virkelig sådan, den er meget indprintet i albanernes bevidsthed. Så jeg tænkte, hvis vi som mennesker kan ofre os selv for fædrelandet, ja, og Gud offret synden for os. Det er ultimative offer. Så på den måde, jeg synes, det var bare så stort. Altså, det er ligesom om, det gik op for mig, wow, det her, det er stort. Større, end jeg havde forestillet mig nogensinde. Så det gav mening. Så det gav mening. Ja. Virkelig. Der var nogle ting, der faldt på plads. Ja, også det, at jamen, der er ingen, der er god i sig selv og retfærdig. Altså, vi prøver som mennesker at gøre det Gud, men det tit, vi gør det modsat på et eller andet måde. Så bare det, at Jesus han døde for os, og det er også påskens budskab, at jamen, Jesus døde for os, for at tage alt det, vi har gjort forkert. Han tog det, så jeg kunne leve videre. Og man kan tænke, jamen, jeg var ikke død, men det er bare at være væk fra Gud. Det er det, der betyder. Ja. Så du hørte, hvad skal man sige, egentlig for første gang der, hvad Bibelens budskab er. Og der faldt der bare nogle pladser på, nogle brikker på plads for dig. Og så tog du imod troen der. Ja, et det gjorde jeg. Du greb det ligesom i tro, og så blev det blev til din tro. Og du tog ligesom imod den forklaring, kan man sige, på livet og på tilværelsen. Yes. Og det var vel der, du sådan definerer dig selv, at du blev en kristen, eller hvordan? Det er det. Ja.
Selvom i Albanien er man født i en ortodox familie eller muslimsk familie, jamen så er du per definition en ortodox. Men det her, det var mere end bare at være født i en ortodox familie. Det var ikke tradition. Det var ikke tradition. Det var bare det, at jeg oplevede Gud på min egen hånd og tog beslutning selv, uden at min mor var påduttet mig noget som helst. Det var ikke noget, du arvede. Det var simpelthen noget, du selv tog imod. Ja. Men havde du også, du hører det, og du tror på det, og på den måde ligesom tog du imod troen på det tidspunkt der. Havde du også i den forbindelse sådan måske en følelsesmæssig oplevelse omkring det, eller var det mere bare sådan, at det var sandheden? Eller jamen altså, for mig, det er sandheden, det her. Det er det, jeg har ligesom gået og tænkt, og jeg vidste, det manglede noget, men jeg vidste ikke, hvad det var. Men lige pludselig, så jeg hørte det, og så så faldt det på plads. Faldt det på plads. Wow. Ja. Har du sådan så siden engang har du jo haft en tro på Gud og på altså den kristne tro har du haft. Har du sådan haft nogle oplevelser ellers? Mange som er kristne, de har jo haft nogle overnaturlige oplevelser. Ja. Har du også det? Det har jeg. Det har jeg. En, der er sådan lidt mere overnaturligt, det var i Albanien, hvor vores kirke var en pinsekirke, jeg kom i. Vi arrangerede børnelejre, og det var ikke i vores by, men det er sådan 3 kvarter væk fra vores by, en anden by, og så en skov. Og det var rigtig godt, og vi havde omkring 200 børn, der kom dagligt, og vi lavede frokost, og vi lavede aktiviteter for dem, og selvfølgelig vi fortalte om Guds kærlighed også. Og det rygtes jo i byen, at der var nogen, der holdt lejre, og det var nogle troende, som tror på Gud. Og vi fik at vide, at der var nogen ballademager, som havde hørt det, og så de skulle lige sådan komme og prøve det an. Ej, vi kommer og smadrer jer. Okay, så de troede jer lidt? Så troede lidt, og vi havde ansvar for børn og for lejren der, så det er sådan lidt, vi var lidt bange, men vi tænkte, der er ikke noget at gøre. Vi må lige se, hvad der sker. Ja. Og så midt om natten, vi havde sådan en bus, som var sådan en campingbus. Vi kunne lave mad, og der var sovepladser. Den var rigtig god. Der var nogle donationer, vi havde fået fra nogle missionærer, til at ligesom at komme rundt. Og jeg faldt i søvn. Og så lige pludselig, jeg kan mærke, der var sådan en kostskaft. Der prikkede til dig? Meget, sådan. Og så pastorskolen, hun, Donna, hun viskede til mig, Donna! Ja, siger jeg, hvad er der? Jeg sover, altså, hvorfor forstår du? Kan du ikke høre noget? Jeg skal lige komme til mig selv, og ligesom, hvad sker der nu? Og så var jeg still, og så kunne man høre sådan en overnaturlig sang egentlig. Virkelig. Aldrig hørt sådan en sang. Nej. Og det var sådan en, kan du ikke høre? Siger jeg, ja, det kan jeg godt høre. Det er ikke menneskesang, det her, siger jeg. Nej, men kan du ikke se, altså det er bare fredfyldt, det hele agtigt, altså der er, ja, det kan jeg godt mærke. Så vi var sådan, og vi nød den gode atmosfære, og vi fandt ud af, at det var engelsang, faktisk. Og, men på et splitsekund, vi tænkte, kan vide, om det er præsten og de unge mennesker, der sidder et eller andet sted og ligesom spiller guitar og synger. Men den sang, det var ikke naturlig sang, det var overhovedet ikke menneskesang, fordi vi kunne ikke sådan høre en
kendt melodi i hvert fald. Virkelig. Og næste dag så spurgte vi præsten, var I op? Sang I på det her tidspunkt? Nej, men de havde bedt Gud om, at de skulle sende hans engler til at beskytte børnene og lejren, fordi de synes det var stor ansvar. Og så sagde vi, at Gud har gjort det. Han har sendt englerne, fordi det var engelsang, og altså, det hele var så fredfuldt, og det havde vi oplevet. Vi var flere, der var i den der bus, som sov sammen, som oplevede det samme, så det var ikke bare kun en, der oplevede det. Så, og det er helt andet godt, i hvert fald. Vi blev ikke angrebet eller noget som helst. Altså, der var virkelig åbenhed, og det var rigtig vellykket. Ja. Dejligt sådan en oplevelse, og ligesom at have den at tænke tilbage på. Godt, Donna, jeg tror ikke, vi når så meget mere, men jeg synes, det har været rigtig spændende at høre lidt om din baggrund, så du er vokset op helt totalt anderledes, end jeg er, for eksempel. Ja. Og ligesom hvordan at det har været at vokse op i et ateistisk land, og et lukket land, kommunistisk land, og så bliver det hele åbnet op, og så finder du faktisk også den kristne tro, og kommer til Danmark, og nu har du så boet her i så mange år, og stadigvæk en kristen, og stadigvæk har din tro. Ja. Så dejligt, og tak fordi du ville være med her i Godt Chat. Ja, tak. Og vi håber, at I har nyt at se med derude, og vi glæder os til, at vi kan byde jer velkommen til næste gang, vi har en Godt Chat. Tak for i dag.